Fold træklagenet ud og placer det midt på sengen med velcrobåndet nedad. Tryk træklagenet fast på velcro-strimlen på den ene motorrulle. Start helt op ved hovedenden og kør ned mod fodenden. Træklagenet skal altid køre over motorrullerne. Kør ca. 3/4 af lagenet ind på motorrullen, mens man glatter det ud med let hånd. Gå om til modsatte side og tryk træklagenet fast på velcro-strimlen på den modsatte motorrulle. Kør træklagenet helt ind på denne motorrulle, indtil det kun lige sidder fast på den modsatte motorrulle. Sørg for at styre lagenet ind på motorrullen, så det ligger glat. Kør derefter træklagenet tilbage på den anden motorrulle, indtil den røde stribe er midt på madrassen. Slæk træklagenet i begge sider.